og så se, hvad der sker nu, når de drøner over mig. Ja, gør det. Ja, jamen, kan I ikke bare lige køre et sted hen, hvor I kan spawn? Åh, oh, der sidder der en der. Jeg fik ham. Han er død. Rimelig meget død. Han var rimelig død, da de begyndte at skyde efter ham bare. Get away. Christ. Nå, jeg er nødt til at finde med ammunition her kun. Og der kommer en bil til. Stand mere. Ah, fuck. Hvorhen? Han er lige nede ved den der brænder, ind i de buske der er lige omkring der. Modtaget. Der kommer også en bil fra den der. Han løber op den vej du løb. Fuck. Det var så dumt det der. Nå. Han er dernede nu, Cookie. Hvor var vi henne? Var vi tæt ved Starry eller hvad? Han er på vi er i Starry. Højre side, når du kigger ned ad vejen. Højre side ned. Vi er sikkert også godt købt dem. Oh. Han er bag ved os. Blæser. Kom nu, giv den gas. Han er død. Jeg ved ikke om der er yes. Mere. Stop lige. Hold lige stille. Du dræbte i hvert fald lidt andet. Kommer en der de kan her. Ikke være andre derinde nu. Oh, der er en. Bilen. Der er en til, der døde der. Ah, yes! Sådan, ja. Der var en til, der faldt ud af bilen, der døde. Oh, der døde jeg ikke. Nej, kan du ikke køre på vejen over på? Jeg kan spawne på dig så. Er du død, du? Ja. Altså, jeg tror, han ramte mig en gang eller sådan noget. Det var bare duk, så døde jeg. Der er bare så mange is, der er. Det er helt vildt. Det gør det også sjovt, jo. Men det nærmeste, vi kan spawne i bil, så knaller du en bremse. Nej, omvendt. Der kører du nej, så knaller du fandme bremse. Fordi at inden han når ud af bilen, der er bil! Kom og skyd! Du ramte ham ikke. Hvad er der? Var han ikke, han havde været ikke ham. Eller så havde han nok ham motorcykel, han bare lige... Hvem glemte at tænde ovnen? Eller slukke ovnen hedder det. Har du ikke noget hus med? Åh, oh, der falder ind i den bil der! Yeah! What the fuck? Jeg troede sgu han misse. Men vi døde i hvert fald. Ja, du fik 4. Don't touch it, I will kill you. Ja, det ligner noget der har været en fælde engang. Hvis det ikke stadig er det. Jo, det er lige frem. Kan I se? Nej, jeg holder en hopper med en minigun derop. Nu kommer vores venner bagfra. Prøv at se om de kører forbi. Det gør de ikke, de stopper os.
Jeg tror, han var i gang med de der holder sådan to, eller en der er ved at tåge en anden bil over. Jeg kan høre nogen, der snakker. Det er bagfra. Wow. Au, au, au. I har en eller anden syg gun, den der. Ja, jeg har overlevet. Hvad fanden sker der for, jeg har overlevet? Jeg sad ind i bilen, mand, og jeg overlevede det. Men det var så den forkerte bilen, jeg ramte. Jeg fyrer lige lidt efter ham, så han tror, jeg er her nu. Haha, jeg fik en! Der holder en hummer dernede ved et tog også. Er der flere dernede? Åh, oh, jeg fik en! Yes! Det var fedt. Er der flere dernede? Jeg tror, det er det, jeg, der skyder dernede. Det er Jinx, der skyder. De er her nu, vores venner. Og den har vores bil. Den er så død som noget. Altså det er mig, der sidder i deres bil. De der to, der var i den her, de døde, da han fyldte de der granater af. Ja. Åh, løb for dem. Skal jeg komme og køre deres bil nu, lige stille fremad? For den, jeg skal lige se, hvad de havde dem her. Jeg tror, der er en af dem, der havde en sniper rifle. Jeg prøver at rykke fremad, så risken for at blive. Kommer der. Light it up, boy. Var der noget i det? Nej. Nice. Jeg var ude til at holde dig. Skyd for en sikkerheds skyld. Der ligger en stop. Død mand under den. Oh, bag ved os. What the fuck? Du er ikke. Høj til der. Her. Gør vi os. Gør os bare lige væk. Hvor mange døde her? Var det kun mig? Det var kun dig, der døde. Fuck man, han lå oppe i, til højre i buskene et eller andet sted. Og der lå en til. Døde Ace også? Eller hvad? Ah nej, det var kun dig, der døde. Jeg spawner Electro. Ja, nice. Jeg løber op i bakken her. Wow, det er altså virkelig, virkelig tæt på, at jeg bliver ramt der. Der var sgu en bil der. Der lå folk på begge sider af vejen. Nå, lå det. Det var det ægte ambush. Ja, det tror jeg, det var. Ja, men det kan man sgu ikke være ked af, hva'? Det er mig, der bliver skudt for nu. Det er virkelig tæt for ham, hva'? Ham den, jeg synes jeg så, der kom sådan noget røgsky ud fra den ene af busk. Jeg tror ikke, de har set dig, så du kan bare lige blive og kigge. Jamen jeg bliver faktisk også bare lige her omkring bilen og håber på, at jeg kan tage nogen med bukser med her. Ja, godt. Er du nede ved havnen dernede? Eller vandet, Jinx? Jep, det er jeg. Der var han. Han er død. Fedt, mand. Det var fandme i orden, det der. Kæft, det er nice. Det var fandme nice, det der. Der kom hen lige snigen deroppe. Som du ser, han egentlig er der død. Kom, lige frem, lige frem, lige frem, lige frem. Åh, der fik du. Du fik dem begge to igen! Hvor er du sej, mand. Du er fandme vild, du er. Gik til gruppen. Det er fedt. Det vil sige, jeg fik den. Åh, hvor er det godt skudt. Jeg kan lige på. Der er en bil til højre. Lige frem. Ah, han fik mig. Det er godt.
ATV A2. Der er også, men der er jo en gunshop der til højre. Eller der er lige fremme foran os næsten nu. Ja, ja, han døde. Jeg er død. Christ, vi skal tilbage. Jeg kan lige se, hvor mit lige det er. Det er fløjet fandme langt væk. Okay. Hør her. Jeg er i hvert fald på den anden side af broen. Det lyder meget... Jeg klarer det. Ud. Hvor fanden du mit lige af? Ej, jeg skal op det med ham først. Op. Han ligger lige bag hegnet, Ham den ene, der snipede. Ja, en person eller det. Kom med, humpy. Kig bagved nu, Er I live? Ja. Han hopper nemlig ind i Humvee'en, ligesom vi kan blive ved med at kigge fremad. Fordi nu vender vi om og kører den anden vej. Nu var det jo sådan set dig, der sigtede der lige før, fordi du kører bare, jeg skød bare. Godt, nu kigger du på langs vejen der. Den Humvee, vi lige kom forbi. Okay, så var nu. Kom, giv den gas. Kom ind. Det er jo ikke pisse nemt nu, når du kører slingerkørsel. Det gør jeg lidt for at redde dig. Jamen, det er også pænt af dig. På den modsatte tid, her. Der holder to biler, en hvid en og en militærkøretøj. Der er en gut ved. Han sidder i bilen nu, tror jeg. Er nej. Nej, jeg er ikke sikker. Jeg er ikke sikker. Vi kører lige på ham nu. Fuck yeah. Han er under broen. Er han under broen? Jeg kan ikke se nogen under broen. Prøv lige, heroppe et eller andet sted, hvor jeg ligger, der ligger en sniper et eller andet sted. Han skød der her igen. Hvor fanden er han? Han er for mig lyder det til, at han er mod nord for os. Nå, der skal være en kamp om lige der. Hvorhen? Lige deroppe. Jeg ved ikke, om man kan komme her. Prøv lige at blive ved med at køre over på den side der. Pas på, der ligger en sniper her. Okay, det gik jeg ned, hvor røgtøjen er der, hvor du skød før. Ja. Jeg har 83 skud, så det. Jeg hører ham der.